Oh, hej folkens, velkommen tilbage til Theme Park World, også kendt som Robin-verden i det tilfælde her. Og det er jo gået meget godt. Det går jo faktisk rigtig godt. Vi er begyndt at tjene kassen inde på den her park her. Det går rigtig godt. Og det værste del er, at folk bliver ved med at klage sig over, at der ikke er nok mad, og der ikke er nok drikkevarer. Så en ting, vi kan lære af det, det er, jeg placerer alt for lidt drikkevarer og madbutikker. Alt for lidt. Du kan se, hvor meget de tjener også. De tjener mega meget. Og hvis I lægger mærke til, at jeg læsper lidt, så er det fordi, min tunge, den er mega fucked. Jeg har sår under tungen, så den er lidt hævet. Det er lidt nederen. Det er faktisk rigtig, rigtig nederen. Det sker meget tit for mig, synes jeg. Og det er faktisk rigtig, rigtig træls. Men ja, det må man jo ligesom leve med, ikke? Jeg kan simpelthen ikke gøre så meget ved det. Hvorfor er jeg Robin-verden? I tænker nok, jamen, var det ikke meningen, du skulle spille den nye bane i stedet for? Jamen, det er meget, meget simpelt. Det er fordi, at jeg kom i tanker om en ting, jeg ikke vidste, da jeg var lille. Hvis vi bygger alle forlystelserne, så får vi en gylden billet. Og det er nok ikke så meget. Det vidste man ikke som lille. Man vidste ikke, at nå, giver det en gylden billet? Det vidste jeg i hvert fald ikke. Jeg havde ingen idé om, at det var sådan, man fik det. Men det er en af kravene. Det er faktisk bare at bygge alle de butikker, der er i spillet. Og det er nok til at få en gylden billet. Og, eller bygge alle i en park. Så derfor, hvis vi bygger alle de ting, vi kan, sådan som ja, hjemsøgt med tårn og en klippe og sådan noget, du ved. Hvis alt er bygget, men det er godt, så får vi det. Så det synes jeg altså lige, vi skal. Vi skal lige have vores reward for den her park her. Jeg hader virkelig, at jeg laver det der med stemme, eller med min tunge, men det må man ligesom bare overleve. Og by the way, jeg fandt også ud af en ting her. Man kan købe det her land her. Kan man ikke? Hvad? Nå, det kan man ikke købe. Okay, fordi man kan nemlig godt købe nogle andre steder. For eksempel hernede. Man kan godt købe det her. Og det, den her del her, den kan du godt købe. Men jeg ved ikke, hvorfor du kan købe det andet. Jeg ved ikke. Lad os bygge lige de sidste forlystelser. Og jeg ved faktisk ikke engang, hvor meget jeg vil gøre ud af dem. Eller om jeg bare vil basically bygge dem. Bare for at få... Bevorden. Mange af dine besøgende er tørstige. Måske skulle du bygge nogle flere drikkesteder. Se, jeg har åbenbart bygget alt for lidt drikkesteder. Der er simpelthen ikke nok drikkesteder åbenbart i den her park her. Jeg ved ikke rigtig hvorfor, men... Ja. Nu bliver det spændende til en ting. Er det nok bare at bygge forlystelsen? Behøves jeg at stille den op? Eller er det okay? Har jeg bygget alle dem her nu? Ja, de er alle bygget. Alle bygget. Rengøringsfolk kunne holde parken mere. Hvad så, hvis jeg bygger den her skattibaddy her? Så faktisk lige se en ting. Kan jeg flytte den derover? Den her over? Den har en skrotværdi af 10.000. Hvad koster den? Den koster 10.000. Perfekt, så kan jeg flytte den her. Den står dumt der nemlig. Det er et meget dumt sted at stille. Det er bedre herover. Folk synes vældig godt om dine små forlystelser. Fortsæt det gode arbejde. Det er fordi, jeg vil ikke gøre hele parken færdig, hvis nu at jeg ikke behøves det. Bare rolig, der er ikke okay. Sket noget. En af forlystelserne er gået i stykker, men en mekaniker er på vej. Det skal ikke undre mig, jeg bliver nødt til at bygge det her mystiske. Også. Fordi det er jo selvfølgelig en del af det. Og det er også okay, fordi de er faktisk rigtig, rigtig fede, så kan jeg lige få lov til at se dem. Problemet er, at jeg ikke har det plads i parken længere. Jeg bliver nok nødt til at udvide lidt. Ja, det kommer nok ikke udenom at skulle gøre. Sådan der. Arh, det er måske lidt dyrt det der. Ups. Fuck! Jeg ved ikke, om jeg har nok. Okay, her der kan vi lige bygge en af dem. Det er sådan en ballontur, det er sådan, man... Jeg har en udfordring til dig. Læs meddelesen. Et samlet overskud på $500! Det er jo easy! Hvad er alle butikkerne? Jamen... Det er jo allerede opnået! Det er jo easy, det der jo. Mange tak for pengene, det var da meget godt, fordi jeg manglede faktisk penge. Så det var da meget luksus.
bravo. Mange tak. Du har klaret udfordringen, og præmien er din. Den kunne I måske godt have kommet med lidt tidligere. Hvor jeg har haft mere brug for de penge. Hvad? Jeg har da bygget alt i parken nu. Det er fordi, jeg ikke har bygget dem her færdigt, eller hvad? Nu skal du bare høre. Hvis du udforsker og bygger alle tilgængelige bygninger, kunne du gå hen og vinde en gylden billet? Ja. Okay, jeg har fat i den lange ende, kan vi høre. Dine rengøringsfolk holder ikke parken særlig ren. De ville gøre et bedre arbejde, hvis de fik et område at patruljere. Så bygger vi lige den her. Ja, jeg ved godt, det gør den så spændende. Folk er tørstige, og de kan ikke finde noget at drikke. Så må de bare købe noget drik, må de. Drone skider, Rikker. Pas på. Pas på! Den ryger i luften. Ups. En af forlystelserne er ved at gå i stykker. Okay. En af de her forlystelser er ved at gå i stykker. Gå i dækning! Du kunne jo også reparere den. Får jeg den nu? Jeg har lige bygget alt, hvad der er at bygge. Du har ikke nok mekanikere til at vedligeholde alle forlystelserne. Måske skulle du ansætte nogle flere. Jeg har bygget alt, hvad der kan bygges. De besøgende synes, din billetpris er meget billige. Måske skulle du hæve dem. Hvad? Er det fordi, de skal opgraderes? Folk synes godt om dine madvarer. Godt gået. Så forstår jeg ikke, hvorfor at det ikke tæller. Jeg har da bygget alle forlystelser, der er nu. Jeg indser en ting nu. De er jo nye. Er det ikke? Jo, der er jo en ny ting at udforske. Det giver mening. Så det er derfor. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor at det ikke virkede sådan, at... Hvad? Så har vi sådan en her. Den er lidt kedelig. I know. Men sådan er det, men desværre. Okay, kom så. Fuld fart, dovne skiderikker. Giv mig min gyldne billet. Kom så. Jeg vil have min gyldne billet, så jeg kan gå over til Eventyrland. Og by the way igen, relativt mange tak for den måde, I har taget imod den her serie og sådan noget. Det er faktisk meget overraskende igen. Jeg regner faktisk med, ikke ret mange vil tage så godt imod den. Jeg regner faktisk med, det vil være sådan noget... Nå ja, det er fint nok, Robin, eller andet, men jeg regner ikke med, at der vil være så mange af jer, der tog godt imod den. Det er virkelig dejligt at se. Det kan jeg altid godt lide, når det er sådan. Især for meget tit regner man ikke med, at det bliver taget så godt imod. Jeg regner ikke med, at den her serie vil blive taget faktisk ret godt imod. Rengøringsfolkene vil gøre et bedre arbejde. Ja, og du vil gøre et bedre arbejde, hvis du lukkede røven. Jeg hader det der med patrulleringsområder, fordi man kan ikke se. Prøv at se, ham her ikke, han har ikke noget. Men du kan ikke se de andres. Så jeg har ingen idé om, hvor er der nogen, og hvor er der ikke nogen. Det er en ting, det her spil her mangler, og det er faktisk rigtig, rigtig frustrerende, rigtig, rigtig besværligt at finde ud af. Kom så, gylden billet. Giv mig den. I ved, I vil. Besøgende er meget imponeret over udvalget i butikker. Godt gået. Kan vi ikke lige få fat nogle flere? Ja. Det er meget uironisk, jeg har fyret dem alle. Vi er stødt på problemer, boss. Og nu bliver jeg nødt til selv at gøre det. Eller at bruge dem igen. Godt, opgraderer den igen. Ha! Farvel, noobs. Jubi! Vi har opfundet en ny forlystelse. Har vi ikke en mekaniker et sted? Vi har forsket en ny opgradering færdig. Værsgo. Det er også godt. Du fik så lige den der. Godt nok, det er ikke hans område, men det er lige meget. Psst. Besøgende synes, din billetpris er et fund. 105! Har du overvejet at hæve prisen? Kan jeg sætte den til 105? Holy moly. Bare rolig. Vi har et lille problem med en af forlystelserne. Wow, der kommer mange. Ja, det vil sige et lidt større problem. Men prøv lige at se, hvor mange der kommer. På vej. Alt skal nok blive i orden. Det bliver ved! En af dine forlystelser er gået i stykker, men en mekaniker er på vej for at ordne den. What? Der er jo sindssygt mange. Alt går bare i stykker, okay. Bare rolig, der er ikke sket noget. En af forlystelserne er gået i stykker, men en mekaniker er på vej. Ja, der er ikke sket noget overhovedet. Ej, hold op, hvor kommer der mange?
Jeg har godt nok lavet en succesfuld park, må jeg sige. Det kan godt være, fordi jeg har bygget så mange nye ting. Det kan nok være derfor. Det er sandsynligvis derfor. Okay, så mangler jeg 2 ting mere. Den her har allerede fået sin første opgradering. Så lige når jeg får den nu. Jeg ved egentlig, jeg kan egentlig prøve at se en ting faktisk. Det her, det var den første, jeg byggede. 1540 dage, så lang tid har jeg været i gang med den her park her. Wow. Det var godt nok lang tid. Ja, for jeg tror, det er det eneste, der har aller garanteret, eller sådan decideret, hvor man kan se, hvor gammel den her ting er. Så jeg har været i gang med den her bane længe i spildage nu. Dine rengøringsfolk snart 500 i pakken. Mere wow. Rent, hvis de fik et område at patruljere. Og det er den sidste opgradering. Og vores sidste gyldne billet i den her park. Jeg mener, det er den sidste gyldne billet, vi kan få i den her park her. Så har vi faktisk fået alle de gyldne billetter, vi kan få. Ved I hvad? Så gør vi lige en ting den her. Den er blevet... Nå, den er ikke blevet opgraderet, den her. Så opgraderer vi lige den anden her. Nu skal I lige prøve at se. Nu kan vi lige gøre det her. Den er opgraderet nemlig. Og der er ikke nogen andre i den, så det er meget fint. Så tager vi lige... Se, nu har vi fået... Kan vi smadre den her? Der er ingen grund til, vi har. Så kan vi gøre... Det her. Oh yeah! Det er det dårligste loop, jeg nogensinde har set i mit liv. Det er et loop, hvor man... Det der ser decideret uhyggeligt ud der. Yubi! Vi har opfundet en ny forlystelse. Det der er det mega scary, det der. Opgradering færdig. Men det er også godt. Og så kører jeg igennem en restaurant og sådan noget. Det. Og vinderen er... Ja, yeah, mange tak. Tillykke. Du har vundet en gylden billet. Ja! Yeah. Mange tak for den. Den kunne jeg da godt bruge til noget. Og det betyder også, at vi er færdige med Robin-verden. Eller... Vel, lad os bare kalde den her for... det ved jeg ikke. Hvad kan vi kalde den nu, når vi forlader den? Vi kalder den... det ved jeg ikke. Fuck, jeg er dårlig, mand. This is Halloween. Jeg ved ikke engang, om jeg staver Halloween ordentligt. Det gør jeg sikkert ikke. Anyway. Du skal bare klikke på lågen til den park, du først... Fordi nu har vi unlocked Eventyrland. Og jeg kan sige en ting, den er sværere faktisk, fordi man kommer hurtigere til at tør for penge i den her, end man gør i den anden. Jeg mener faktisk, sværhedsgraden er en lille smule højere. Så skal vi prøve at tage ind i Eventyrlandet. Jeg lyder som en eller anden sådan fortælleragtig noget der. Eventyrlandet! Sådan, okay. Velkommen til Eventyrland. Hvad så? Du har en lille pære på hovedet? Landet forlystelser, hvor logik og proportioner er taget på ferie. Logik er taget på ferie. Hvis du er udkig efter de helt store gys. Gys? Skal du bare træde nærmere, for her har morskaben kun én størrelse. Ekstra large. Man kan godt høre, der er ikke musik på. Det er meget tydeligt, at den mangler. Og jeg prøver lige at se, om jeg lige kan få musikken ind. For jeg synes, det er lidt kedeligt, når den ikke er der. Så 2 sekunder. Pinligt, jeg har lige siddet og forklaret hele situationen til jer, hvad der er sket. Og jeg havde min mikrofon fucking slukket. Please sig, jeg ikke havde det slukket i resten af videoen. Åh, nej. Puha, det har jeg ikke. Godt, jeg har faktisk skabt mikrofonen tændt. Puha, jeg troede lige, jeg skulle til at dø der. Okay, måske ikke ligefrem dø, men jeg tror i hvert fald, at jeg lige havde spildt en masse tid på en masse ting, og jeg bare, like, fucket det hele op. Anyway... Det der er, jeg har prøvet at få musikken til virke Eventyrland. Det virker simpelthen bare ikke. Jeg har prøvet at tage musikken fra Eventyrland ind i Halloween-verden. Det virker fint. Men du kan ikke få musikken i Eventyrland til at virke. Og det synes jeg er lidt kedeligt. Og ved du hvad? Det tabte rigtigt virker. Så jeg synes, jeg tager den i stedet for. Og rumzonen virker også. Jeg har testet den. Den virker også. Så det er kun i Eventyrland, der ikke virker. Så fuck Eventyrland. Den kan vi godt undvære. Og mange af jer har spurgt om det tabte rige. Anyway, lad os lige få introen med. Det tror jeg gerne, I vil se. Så kan vi genstarte pakken. Lad mig se. Det burde jo være lige her. Det er lige her. Selvfølgelig. Nå ja. Nå ja. Træd ind i et land fyldt med forhistorisk mystik. Hvor øjleagtige kæmper strejfer omkring. Og hvor du tilbereder ursuppen. Velkommen til det tabte rige, temaparken, som tiden har glemt.
Ja, så jeg er meget nødvendig glemt park. Det er rigtig godt. Og prøv lige at se den her. Den her, kom og sig til mig, det er ikke Donkey Kong, det der. Den går direkte ud af kassen. Ligesom, sådan, kom og sig, det er ikke inspireret af Donkey Kong, det der. Fordi det er det så meget. Godt, så kan vi gøre det. Lad os bare begynde at bruge lidt det design, vi allerede var i gang med at arbejde lidt med over i den anden park. For det tror jeg egentlig er ret okay. Så vi prøver sådan at sørge for at stille mere drikkevarer og flere butikker generelt over det hele. Fordi det havde vi måske kommet til at lave lidt for lidt af i sidste park. Lad os stille den ind i. Sådan her, så har der sådan en lille fining. Og så kan vi have lidt toiletter her. Og vi skal nok have lidt flere af de her normale forlystelser stående. Vi skal bare sørge for, at vi har en park, der er lidt mere, hvad kan man sige, at der bare er masser af mad og drikke og sådan noget, for vi kan se i Halloween-verdenen, at det begyndte faktisk til sidst at være noget, vi decideret manglede. Og jeg havde ikke plads til det, uden at skulle ændre på forlystelserne, så det var lidt den der, ups. Okay. Vi skal i hvert fald sørge for at have lidt forlystelser. Det er altid en god idé, ikke? Altså, det, hvornår kan vi ikke bruge dem? Og så kan vi eventuelt have en affaldsspand lige der. Så er det godt. Så har vi mavehopper her. Og så dig der, John Harry. Du kan lige... Du tager det område, og så kan vi måske begynde at lave lidt patrulleringsområde, hvis vi kan... Det er lidt svært. Jeg hader at lave det, og jeg synes, det er meget, meget svært at holde styr på. Men nu må vi lige se, om jeg kan formode at gøre det. Og alle kommer ud her, så lad os lave en ballonbutik, så jeg kan lige købe nogle dejlige balloner og give mig en masse penge, fordi at... I don't fucking know, jeg laver en park for at tjene penge, åbenlyst. Og laver vi lidt flere stier også, så det er lidt nemmere for folk at komme rundt. Vi skal godt have et personalerum. Kan vi lave personalerum lige der? Hvad? Oh, der har vi folk! Ja, yeah, kom ind! Kom ind til... Du har allerede bygget alle de butikker, der er tilgængelige for nuværende. Hov, arbejde fuld fart i små dogne skiderikker der, mand. Så. Og det er altid så dyrt at have de der forskere der. Forskerne, de er latterligt dyre. Og så kan vi have nogle småflystelser også. Jeg håber virkelig, at jeg laver et godt design fra starten af allerede her nu. Og jeg ikke ender med at fortryde det design, jeg er i gang med at sætte op her. Og det bare ender med at være sådan noget... Nope, you shouldn't have done this. Lille toilet, måske lidt flere toiletter lige sæt på. Lige her ved indgangen kan lige være to. De keder sig. Ej, kom nu. Hold nu op. Så lidt gik ikke kede jer. Så, større område. Den er så fed, den er. De skal sprøjte vand ind i munden på dem, og hvis de får nok vand ind, så vinder de. Det er faktisk meget nice, fordi der kan være flere personer ind i den på en gang. Det var faktisk altid en af mine yndlings, den her. Den kunne jeg rigtig godt lide, faktisk. Kan du se, så skal han sprøjte vand i den. Er det det, får han ikke? Ha! Kan du se, der kan være tre på en gang? Det er mega smart. Okay. Så vi har et par stykker inde i parken, og folk er faktisk rigtig glade, sjovt nok. Så kunne vi eventuelt få lavet, så for der er lidt flere butikker også, igen, som sagt. Så hvis vi har en her. Jeg ved godt, det er... to burgerbutikker. Det er måske lige i overkanten. Så sørg for, at det ikke er alt for langt væk fra hinanden. Okay. Hvad hedder den lige? Aztekerhelvede! Okay. Så hvad hvis vi stiller den her nedad? Det er et dumt sted med kø. Sådan her, så kan folk gå der. Og så kan vi eventuelt lave den her til. Og jeg ved faktisk ikke rigtigt, om det er en fordel, hvis der er et toilet i nærheden. Jeg ved ikke, om det betyder, at de ikke brækker sig, hvis der ikke er et toilet. Måske. Det kan faktisk godt være, at det at have et toilet måske gør, at de ikke kaster så meget op. Kan vi sætte et kamera? Sætte en lille busk? Kan de gøre det lidt pænt og lidt fint? Så har vi nemlig sådan en lille fin forlystelse her. Og så kan vi lige sætte det hele lidt sammen, sådan, så folk kan gå rundt i parken.
Det er altid en god idé. Okay, det ser jo allerede godt ud, det her. Kan vi lige så flikke rundt den der også. Og sådan set, jeg er nemt ved at gå rundt i parken, for det tror jeg er en rigtig, rigtig god idé, at vi ikke gør for besværligt. Sådan her, så kan de komme meget, meget vidt rundt, og der er mulighed for at komme rundt om alt. Ah, ja, det var godt. Kan vi lige få en god forsker der også? Så, kom ind i mit parken, små, jeg vil sige venner, men små money machines. Kom ind i min park og nyd jeres tur. Ej, godt. Okay, nu burde vi have fået rigtig mange med en aftek og helvede. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har lyst til at kalde noget andet. Fordi navnet på den der. Hvad skal man kalde den? Ni idé i helvede. Så sjovt. Så sjovt, Robin. Ja, det er også noget af helvede, når man er den eneste besøgende, der prøver dem. Nå, det er min ting. Prøv så. Besøgende nummer 1. Kan vi se, hvad besøgende nummer 1 laver? Og der kan man faktisk sådan sidde og følge dem. Man kan faktisk stalke dem. Hun er sulten. Så gå lige over og køb noget mad. Du kan også hoppe ned i skraldespanden. Det er helt fint. Køb noget mad. Du er sulten, din fucking skid. Hvad er hendes problem? Hun er sulten. Så går hun på toilettet. Hvis du er sulten. Hvorfor? Fuck, går du så også på toilettet? Så det er det komplet modsatte af sulten. Nu er du tørstig, og har du tisset så meget, at du blev tørstig? Kom så, køb noget drik. Nej, den vej er der ikke noget drik. Lige der. Lige der. Ej, det er en klaphat. Jeg kan da godt forstå, at de bliver tørstige, og de ikke kan finde noget drik. Og de er så ondt fortabte. Hun gik hjem. Hun gik fucking hjem, fordi hun var tørstig og sulten. Det var lige foran hende. Jeg tror, jeg skal græde lidt. Det der var sørgeligt, det der. Det var virkelig sørgeligt, det der. LOL! Hvad var det for en knap? Det er space-knappen! Så kan vi se, hvor tilfredse folk de er. Hvor sjovt, jeg egentlig ikke vidste det. Dine forskere har opfundet en ny forlystelse. Det lyder godt. En ny forlystelse. Det er altid godt. Godt, så hernede kan vi lige bygge noget mad. Fordi jeg tror, det var en god idé. Vi skal i hvert fald have bygget mere mad, og det end vi gjorde sidst. Fordi sidste gang, der, ja, som I nok så, det endte jo ligesom med, at folk ikke havde noget mad at købe. Åbenbart, altså selvom jeg synes, der var rigeligt, men der er nok også langt, når man egentlig kigger på det her, at det er jo egentlig et ret stort område. Så kan det vel hurtigt være, at man tror, at der er masser, men det er der egentlig ikke. Kan vi ikke få nogle flere med ind? Jeg synes også, det er sjovt, den er ikke billig endnu, min park. Er den ikke? Sådan et, hvad? Jeg har da tre. De besøgende ja, synes, dine billetpriser er meget billige. Måske skulle du hæve dem. Og se, nu ved jeg en ting. Jeg har kigget i filerne. Det at være meget billig betyder, at du er 0,75% ja, 0,75, du er 75% af den ideelle pris. Med andre ord, vi kan faktisk med vores intelligente hjerner her regne ud, hvor meget de gerne vil give, fordi der er billet her. Nu skal I bare høre. En okay pris er 125% af den ideelle pris.
Hvilket vil sige, 20 er lige nu meget billigt. Med andre ord, det er 75%. Det vil sige, den ideelle pris lige nu er... Fortsæt det gode arbejde. Den ideelle pris lige nu er 26... Nej, det kan I ikke se. Men den er 26 dollar. Hvis vi ganger det med 1,25, så er den pris, folk vil være helt okay med at betale, er 33. Se, det er sådan nogle ting der, hvor man sidder og undersøger sådan noget der en gang imellem. Jeg undersøgte nemlig imens jeg prøvede at få lyden til at virke. Og så er det den der, hvor man bagefter nu kan sidde her og sådan like, LOL, jeg ved faktisk lidt omkring spillet der. Sådan lidt nice secrets omkring spillet. Så det er ikke så tosset. Det er ikke sådan noget, du normalt vil finde ud af, bare ved at sidde og spille spillet, at hov, de her ting hænger sammen på den måde. Og det er jo meget fedt at kunne sidde og gøre det. Godt. Du er entertainer, du er patrulje. Dig der, du kommer til at være patrulje her. Og... hvor er den sidste entertainer henne? Hvorfor er de alle sammen dinosaurer? Det er mega besværligt at holde styr på. Så... Hvorfor skal de alle sammen være fucking dinosaurer? Det er mega besværligt. Godt, og de burde faktisk komme ind og betale alle sammen 33. Jo, men alle medarbejderne er meget tilfredse. Betal den højeste pris, I gerne vil betale. Små noobs. For det er en OK pris. Det er i hvert fald det, ifølge config-filerne. Der er det en OK pris. Så ja. Åh gud, du er så tæt på at vinde en gylden billet for at have mange besøgende i parken. Ja. Hvis du bare kan klemme nogle få mere ind, er billetten så godt som din? Jeg ved ikke, hvorfor jeg har et billede af nogen, der sidder sådan og skubber noget ind i noget. Psst. De besøgende synes, din billetpris er et fund for... Lad os gøre samme trick igen. At hæve prisen. 33 divideret med 0,75. Ja, ikke 0,75, det er 44. Kan jeg sætte den så højt? Kan jeg sætte den op til 55 allerede? Det kan godt være, min teori slet ikke holder, altså. Så lad os prøve at sætte den op til 55 og se, om folk faktisk gider at give den pris. Jeg regner lidt med, at det kan risikere, at svaret er nej. Fordi det er godt nok mange penge for en billet ind i en park, men... altså, jeg skal ikke klage, hvis de gerne vil give det. Gør det en anden ting, at fjerne det her personalerum her, og så sætter vi den sådan her i stedet for. Så kan man nemmere komme fra side til side i stedet for det nuværende, hvor det kan være måske en lille smule besværligt. Arbejde hurtigt, små dovne skiderikker. Kom så, ind i parken, guys. Kom til Robinland. Eller Robinlandet. Robins rige. Jeg er et geni til marketing. Det siger han jo selv. Jubi, vi har opdaget en ny forlystelse. Solguden. Okay, det lyder da fint. Den tager vi. Skal vi sætte den her? Eller måske lige et step højere? Bare lige sådan, så vi kan nå at have nogle stiger igen. En god idé er nogle stiger. Altså det. Så kunne vi eventuelt sørge for at have en drikkevarebutik hernede, for nu begynder vi at være rimelig langt væk fra resten. Så kan vi gøre det sådan her. Der er en ballademager, der har smidt en stinkbombe i din... Ej, lad nu være. Du skal ikke sidde og smide stinkbomber. Helt ærligt. Så er klamme det mennesker. Så, den er allerede væk. Ha! Get wrecked, ballademager. En forlystelse er gået i stykker, og alle mekanikerne har travlt. Måske skulle du ansætte nogle flere. Åh, måske en god idé. Ah, de synes, den er... Ja, se, nu begynder de at synes, den er en lille smule dyr. En af dine forlystelser er gået i stykker, men altså, en mekaniker er på vej for at ordne den. Ja, man kan se, det er en OK pris. Åh, Gud, du er så tæt på at vinde en gylden billet for at have mange besøg. Jeg hader den der... Hvis du bare kan klemme nogle få mere ind, er billetten så godt som din? Jeg hader den sætning der, fordi jeg hørte den al fucking tid. Du har vundet en gylden billet, og nu har du fået en gylden nøgle til. Se, det går godt der.
Der er et parksvin løs i den. Se, det går jo fint, guys. Jeg er god til det her jo. Det må jeg sige. Jeg er ret god til det. Ind i solguden med jer, guys. I ved, I gerne vil. Okay, så jeg tror faktisk, det her koncept med at bygge flere stier er faktisk en ret god idé. Så vi har en lille skraldespand der, og så kunne vi eventuelt, når vi lige får pomfritbutikken, bygge den her. Bare sådan, så der er lidt variation. Bare det sådan, jeg tænker lidt sådan, at det er lidt kedeligt, hvis det eneste, man kan købe, det er det. En ny butik er blevet forsket færdig. Hvem der end sagde, at der ikke findes noget nyt under solen, har ikke mødt dine forskere. Noget nyt under solen. Jeg ved ikke, hvorfor. Det er en sætning, jeg aldrig sådan har hørt nogen sige før. Det kan være, det er ret gammeldags. Nye butikker. En helt ny genre af indkøbsmuligheder er blevet tilgængelige for forskere. En isbutik. I ved godt, hvor meget isbutik. Det er bare det bedste nogensinde. Det er bare isbutik, guys. Det er altså godt. Du er tørstig og sulten. Køb noget at drikke, din noob. Så. Perfekt. Den er for lang tid, hva'? Lad os prøve at tage nogle flere entertainer også, fordi ham der, han kan skyde. Garanteret kan være det, han kan skyde vores kunder. Så. Har jeg lige kommet til at gøre det der, jeg lige gjorde? Prøv så. Jeg tror nemlig, den tager kun det der inde for den der. Så det der betyder faktisk, at han ikke kommer til at tage den del der. Så hvis jeg lige sætter den her i stedet for. Det var bedre. Godt. Har vi nogle rengøringsmedarbejdere? Så har vi ham her. Jeg er ikke sikker på, at du får det bedste ud af dit personale. De har brug for træning, for at du kan få mest muligt ud af dem. Sådan her. Og ja, træning gør faktisk en stor ting. Jeg har undersøgt det i filerne, og det betyder faktisk ret meget. En af forlystelserne er ved at gå i stykker. Så dem skal vi faktisk også lige sørge for at træne dem lidt. Især forskerne, det gør faktisk en stor forskel, at de er trænet. Og entertainerne gør rigtig meget, fordi det gør faktisk dem mere glade. Og det gør også samtidig med alle de der sikkerhedsvagter og sådan noget. Generelt alle de der træning der gør faktisk en stor fordel. Lidt bedre end at ansætte flere folk, fandt jeg ud af. En ny udsmykning er blevet forsket færdig. Nu kan vi snart udsmykke udsmykningerne. Så kan vi sætte den her. Eller nej, vent lige, vi sætter et toilet der. Jeg ved ikke, om det sørger for, at de ikke brækker sig. Jeg håber lidt, det er den effekt, den har. Du sætter stenhoved. På det sætte udtryk, der har du bare sådan en udtryk. Oh my, what the fuck. Hvad? Jeg synes ikke, jeg rigtig har fået fat i alle de der opgraderinger, der har været på stykker, har der ikke? Jeg synes ikke rigtig, jeg er blevet fortalt omkring opgraderingerne, der er sket. Hvad kan jeg sætte lige der? Fordi lige der er tom plads. Her er et tip. Hvis du får rigtig mange besøgende i parken, kan du vinde en gylden billet. Jamen, det ved jeg godt. Selvfølgelig kan jeg da vinde en gylden billet, altså. Jeg ved ikke, hvorfor det er så sjovt, det der med, han sidder og snakker, imens han siger det der. En af forlystelserne er gået i stykker, men en mekaniker er på vej. Okay, det er godt. Styrkefuglen er der ingen, der prøver den. Øv. Godt, der er mange, der køber pomfritter også, og det er rigtig godt at se. Der er mange, der køber drikkevarer der. Den her, den får ikke solgt så mange burgere. Og fordi det er burgere, sådan der ikke. Ærligt talt, hellere end pomfrit. Pomfritter, det er godt. Pomfritter, det er en god ting. Alle kan lide pomfritter. Hvem kan ikke lide pomfritter? Altså, jeg kan godt lide pomfritter. Kan vi sætte nogle kameraer også? Jeg tror faktisk, de hjælper faktisk også lidt, fordi de har en effekt. Bare at de sørger for, at folk, de føler sig, hvad kan man sige, overvåget. Og ja, okay, duh. Men det gør faktisk, at de har mindre chance for at begynde at lave slyngelting. Det er ligesom at ansætte folk til grund faktisk. Så kameraerne er faktisk en permanent buff, men de har bare et permanent område. Så det er sådan en area of effect, der er permanent. De er ikke så dyre igen faktisk. Dine forskere har opfundet en ny forløsning. Det dystre tempel. Fuck, det er en af de dyreste jo. Den har jeg jo ikke råd til. Du kan nu udforske nogle helt nye forlystelser. Du burde få dine forskere til at kigge på den. Men kan jeg jo ikke. Den kan jeg jo ikke bygge, den er jo alt for dyr. Ej. Jeg ved ikke, hvorfor jeg vil se, at han havde tog dit liv sådan eller sådan noget, så tænkte jeg sådan, Synes de, at min park er for dyr? Kom så.
Kom så. Ja, det synes den er helt fint. Så udregningen viser faktisk lidt. Bare gå nogle få tal ned. Fordi ellers så gør du det for dyrt. Det var godt. Og der er meget beskidt, kan jeg se. Ja, det kan jeg også godt se. Der er der meget beskidt. Går du over og fikse din klamme skid, mand? Du sørger for det her lille område her, så. Det lille område, det er én person. Yubi! Dig der, du tager det her lille område. Nej, vent. Vi har forsket en ny opgradering færdig. Men det er også dig der, du tager det her lille område. Og dig der, du tager det her lille område. Jeg tager ved på, at hvis du får rigtig mange besøgende i parken, vinder du en gylden billet. Nej, det siger du ikke, hva'? Da du fortalt mig mange gange nu, din dumme skid. Jeg havde det med, at han blev ved med at fortælle ting. Men bare sådan, jeg ved det godt, du har fortalt mig det. Okay, det ser godt ud, Han er sulten. Ja, det er faktisk lidt, der er egentlig ikke ret nemt at få fat i mad herovre, er der? Måske var det faktisk bedre, at jeg flyttede dem her. De her toiletter her. Hvis jeg flytter dem herover i stedet for. Og så sætter vi noget mad og drikke lige i nærheden i stedet for. Så sætter jeg sådan en sådan pomfritbutik her. Sådan her. Det er måske meget fint. Og lige nu prøver jeg bare at lade være med at pille for meget priserne. Jeg prøver i stedet for at se, om vi kan... Ja. Få dem til at, at være lidt mere. Og du kan se en ting, der så er med spænding. Det kan faktisk være ret godt, hvis nu vi kan gøre... Så man kan faktisk få ekstra spænding bare ud af. Det er så 30 sekunder. Hvis vi sætter den op til 40, så får vi alligevel en del gratis spændingniveau på den. Og det gør jo lidt mere, at vores ting bliver mere spændende. Det kan være meget godt. Så. Wow, der er godt nok mange ting, vi får på en gang her. Så får vi grinebiderne. Jeg har altid godt kunne lide det udtryk, en grinebider. Forskerne har opfundet en ny småforlystelse. Okay, det er ikke kuren mod en væmmelig sygdom, men det er da alligevel noget. Det lyder bare som om, det er kuren på kraft, for at være ærlig. Nye småforlystelser, helt banebrydende inden for underholdning, står nu klar til at blive forsket. Oh ja, yeah, det er godt. Så har vi også en isbutik lige om lidt og sådan noget. Men jeg tror også, vi begynder snart at nå et tidspunkt på dagen, folkens, hvor vi skal sige mange tak for is og mad. Jeg ved godt, I hader, men jeg ved godt, folk hader altid det punkt på dagen. Men man skal altid, man bliver jo nødt til på en gang imellem lige at tænke, okay, nu skal vi også, nu bliver vi nødt til at lige holde en pause. Jeg har også fået noget meget i dag. Der er ikke så mange, der gider herover godt nok. Det er, fordi det er en gammel forlystelse efterhånden. Det er nok derfor. Men Du har så mange glade besøgende, at det er lige ved at skaffe dig en isbutik. Bare nogle få smil nu, og den er din. Isbutik. Så kan vi lige lave... Du har gjort det. Du har vundet en gylden billet. Fordi du har et højt niveau tilfreds besøgende. Se! Jeg sagde, at det var et godt tidspunkt at slutte videoen på det her. Rigtig, rigtig godt tidspunkt. Og det synes jeg virkelig, det var. Jubi, vi har opdaget en ny forlystelse. Lad os lige få ansat en medarbejder her, som sørger for det her område, fordi der er meget beskidt der, synes jeg. Dine forskere har løst mysteriet og fundet en ny butik. Og så bygger vi lige det her lille majhjulet. Og så tror jeg, at vi har nået det for i dag. Jubi, vi har opfundet en ny forlystelse. Vent. Vi har forsket en ny opgradering. Sådan her. Men det er også godt. Ved I, hvad jeg vil sige, folkens? Jeg vil sige rigtig, rigtig mange tak for at I så med i denne her omgang Theme Park World. Og det er jo så i Robins rige i stedet for. Nu jo. Jeg synes, det er rigtig fedt, at I tager så godt imod den. Og ja, stor ros for det. Så jeg vil sige rigtig mange tak for at I så med derude. Og ja, se jer.